Så hvis du er astmatisker eller astmastisker, eller du lider af andre allergi, ej, jeg kan slet ikke tale i dag. Cut! Hej alle sammen, velkommen til, og tak fordi I lige kiggede forbi repairguide.dk. Jeg har trukket sommertøjet, fordi det er ved at være lidt varmt. Gudskelov, når det er for varmt, så klager vi, når det er for koldt, klager vi. Vi klager altid. Er det ikke bare sådan med os danskere? Nu kan vi ikke komme ud og rejse, så vi skal være glade for, at vi har det vejr, vi rent faktisk har. Vi skal kigge på en Xiaomi Air Purifier, eller en luftrenser, om du vil, i dag. Og den hedder... hvad fanden hedder den? Den hedder et eller andet med 2H. Air Purifier 2H. Og Martin over fra Dimser på dansk har lavet et review på den her. Nu vil jeg ikke gentage alt det, Martin har sagt. Men jeg linker til Martins video hernede i beskrivelsen. Fordi han går sådan lidt mere ind i det tekniske omkring filter og hvor meget den kan filtrere og sådan nogle ting. Når det så er sagt, jamen så er det jo en luftrenser, som rent faktisk kan filtrere det her bynke, birk og græspollen fra luften. Så hvis du er astmatisker eller astmastisker, hvis du er astmatiker, var det ikke sådan det var? Astmatiker eller du, sorry. Hvis du er astmatiker eller har andre allergier, så er det her produkt faktisk rigtig godt. Det er alvorligt ment et produkt, som rent faktisk virker. Der er forskellige modeller af den her Air Purifier, men filteret er det samme, eller de filtre, man bruger, er de samme. Det er kun et spørgsmål om, hvor mange kvadratmeter du har, og så om du ønsker at få et display på, som kan angive nogle kvalitetstal på fronten af enheden, eller du kan nøjes med sådan et rødt eller grønt lys foran. Filteret er det samme. Kvadratmeterne er selvfølgelig forskellige, så du må vælge den model, som passer ind i dit hjem. Martin lavede et rigtig godt review faktisk af den her, så gå ind og se det, måske forud for min video her, eller efter, det sådan set lige meget. Men det Martin gik let og elefant henover, det var Lady A-integrationen og goggle-integrationen. Og det var sådan set det, jeg ville vise i dag. I skal nok få lov til at se luftrenseren, men jeg går ikke sådan dybere teknisk ind i det. Men i stedet for, at jeg står her og ævle-bævle hele aften, så lad os gå over på mit køkkenbord, fordi det er altså en lidt stor kasse at sætte op her på mit studiebord. Så over på køkkenbordet, der er lidt mere plads. Så kan vi bedre se det hele, og så prøver vi at se, om vi kan integrere det her med goggle. Det er nok det mest interessante for jer. Vi kan også godt, hvis der er tid, prøve Lady A. Og så kan vi lige tage lidt flere specs og lidt omkring appen på den her Purifier. Nu er det altså ikke mig, som lider af astma eller allergier. Det er Sten Nabo, som vi tror, vi mistænker, han har noget sommerallergi. Om det så er pollenbirk eller bynke, eller hvad det alt sammen hedder, det ved vi ikke. Men vi har altså købt den her ind til at prøve den af op hos Sten. Det er ikke til mig selv, men jeg skulle lige lave review selvfølgelig, inden Sten får den. Så jeg skal nok vende tilbage til jer, om det giver noget som helst for Sten at have sådan en her. Hvis jeg kan finde ud af at pakke den ud. Den skulle også være så effektiv, så den også tager svampespore, skimmelsvamp og sådan nogle ting. Det tror jeg nu ikke, hverken Sten eller jeg har i vores lejlighed, men filteret, der følger med, skulle altså kunne klare det også. Jeg tror ikke, vi skal bruge den der. Jo, det kan da godt være, vi skal bruge den der manual. Jeg har det med at droppe manualerne, og så alligevel må jeg ty til manualerne, når jeg ikke kan finde ud af det. Og den er flot. Den er flot og stilren at kigge på. Den måler 24x24x52 i højden. Og så sidder der en on-off-knap. Så sidder der noget auto, noget natte-mode. Og så noget med en mand på. Og så skulle der vist nok være hernede en lille lysdiode.
som lyser grøn, hvis alting er ok, og skifter til rød, hvis der er noget, du skal være opmærksom på. På bagsiden sidder der et dæksel, og der er powercord, og så er der noget med nogle sensorer heroppe, tror jeg nok, de sidder her. Der er en PM-sensor, som altså måler kvaliteten af luften, og så er der vist en fugtighedssensor og en temperatursensor også bygget ind i den her. Og en knap mere, som jeg ikke ved, hvad er. Og så sidder det her filter i her. Og de er altså lige til at skifte ud, og det, der følger med her, er et HEPA 13-filter. Jeg mener også, de kalder det et klasse F7-filter, men det skal jeg altså ikke gøre mig klog på. Men man kan få forskellige filtre ind på MiStore blandt andet til at købe det rigtige filter i forhold til de gener, som man ønsker at eliminere. Der sidder noget dust-sensor heroppe, noget støvsensor, og der er simpelthen beskrevet bagpå, hvordan man lige skal rense den, og hvordan man skifter filteret. Meget, meget nemt og intuitivt. Xiaomi siger, at mellem 6-12 måneder, så skal du altså have skiftet dit filter, og det kommer selvfølgelig an på, hvor beskidt der er hjemme hos dig, og hvor meget den kører. Og i bunden her, super, super nemt, det er de her Mickey Mouse-kabler, som man også bruger til blandt andet ladere af bærbare computer. Og så sidder der oppe i toppen, der sidder en blæser. Men lad os da få noget strøm på. Jeg er da lidt spændt på også, hvor meget den larmer. I forhold til, hvis den skal stå i et soveværelse eller et børneværelse, hvis du har børn, der har allergier eller astma, eller på anden måde generet af den dårlige luftkvalitet, de har, så kunne det være meget rart at vide, hvor meget sådan en egentlig larmer. Ja, jeg fik lige sat mig ned, og så har jeg skiftet stilling, så I bedre kan se. En lille sidenote, man behøver altså ikke en telefon, app eller noget som helst for at bruge den her purifier. Man kan altså godt sætte den op et hvilken som helst sted, og så tænde for den, og så er luftrenseren altså aktiv. Men det sjove er jo, at hvis vi kan få Lady A eller Goggle til at styre det, og du kan selvfølgelig også styre det fra Mi Home-appen. Husk at være på en EU-server, fordi ellers så kan du ikke finde den her luftrenser ind i appen. Lad os se, hvad den her Quick Start Guide siger. Jamen, den siger, at vi skal trykke på tændknappen, og så står den simpelthen til auto. Er der så liv i den? Ja. Og den suger luft ind fra bunden af og kaster det altså ud heroppe. Jeg kan mærke, at der er en meget, meget let brise. Den kan man ikke høre. Den kan man simpelthen ikke høre i det her modus. Skal vi prøve at holde mikrofonen helt op ad den? Det kan ikke være meget, I hørte der. Hvad hvis vi trykker på den igen? Så går vi i nattemode. Og så gik vi i full mode. Så kan jeg godt høre den. Så bliver der altså flyttet noget luft. Vi går lige tilbage til auto. Den her 2H-model tager omkring et par 30 kvadratmeter. 3H-modellen tager vist et par og 40 kvadratmeter, og så er der en Pro-model også, som tager omkring 60 kvadratmeter. Der er selvfølgelig forskellige priser, og på 3H'eren og Pro-modellen, der sidder altså et display her foran, sådan et OLED-display, som kan give jer nogle informationer, hvis man lige ønsker hurtigt at kunne aflæse dem frem for at åbne en app. 1090 kroner koster den her, men igen, det er de samme filtre, så du får den samme luftrensning ud af det. Du skal selvfølgelig gå i din App Store, Play Store, eller hvad du nu bruger, og søge på Mi Home, og det har jeg allerede gjort. Jeg har også oprettet en konto hos Mi Home, og lavet et hjem, der hedder Philips Home. Så vi burde egentlig være klar til at få fat i den her via Wi-Fi. Lad os prøve at adde noget. Den har allerede, jeg behøver ikke gøre så meget, som I kan se heroppe i venstre hjørne, så har den allerede fundet en purifier. Jamen, så lad os da prøve at connecte til den, og så skal jeg lige tabbe mit password. Next. Agree.
Bring phone closer to device. Den kan vist ikke komme meget tættere på, hva'? Device connected. Message sent to device. Connecting device to network. Og det er ligesom med alt andet fra Xiaomi. Det er bygget i en lækker kvalitet. Så fik vi netværksforbindelse og extension initialized. Alt er done. Select room. Jeg siger, at den skal stå i soveværelse. Har vi sådan et bedroom? Yes, please. Next. Og så kunne jeg rename den, hvis jeg ville det. Det kan vi gøre på sten. Det er sådan set lige meget. Og let's get started. Man kan også share det her med en ven, som så kan styre alt det her, man har i sin Mi Home. Og legal agreements, yes. Og så får vi simpelthen en oversigt over, som jeg sagde, der var en fugtighedstemperaturføler. Der er en fugtighedssensor og en temperaturføler indbygget den her. Udover selve sensoren til at måle luftkvaliteten. 28 grader har jeg her, det skal nok passe, og humidity 45, så det er jo fint. Og så siger den, min air indoor er excellent. Det kan godt være, det tager lidt tid for sensoren at stabilisere sig og lige måle det hele. Men umiddelbart, så ser det rigtig fint ud. Jeg kan turn den off her. Så døde den. Og jeg kan tænde den igen. Jeg kan også sætte den i night mode eller i manual mode her. Og så har jeg den her slider, hvor at jeg simpelthen kan styre den, og så fortæller den mig rent faktisk. Det er meget smart. Den fortæller mig i forhold til den setting, jeg har sat, hvor mange kvadratmeter, at det med dække ud fra den styrke, den har. Så kører vi 14 til 25 kvadratmeter. Jeg sagde par 30 kvadratmeter, sagde jeg ikke det på fuld blæs. Lad os prøve det. Åh, faktisk. Vi dræber den lige igen. Faktisk helt op til 45 kvadratmeter ifølge appen, kan den her 2H altså tage. Noget af det skal man måske tage med et gran salt, hvad ved jeg. Filteret får du besked på også, når det skal skiftes, og man kan schedule on off her. Der er ikke nogen schedules. Det kunne være, at vi skulle gøre det op på sten. Notification sound kan du slå fra, hvis ikke du gider høre på det der bip. Og så er der det her lys hernede, som jeg lige nævnte kort. Den er grøn og vil skifte til rød, hvis at luftkvaliteten bliver forringet. Den kan du også sætte til bright, dim eller fuldstændig turn off. Der er jo ikke nogen idé i at slå den fra, men man kunne måske dimme den lidt. Så blev den meget svag. Jeg kunne forestille mig, at den her diode måske godt kunne være generende for nogen i soveværelset, hvis den stod til bright. Lad os slå den tilbage til bright, og vi kan også slå den der lyd fra, så er vi fri for det. Og hvis device malfunction, så får vi altså en besked om det også. Mere er der jo sådan set ikke i den her luftrenser. Det er meget, meget simpelt, meget intuitivt at sætte op. Og hvis vi lige ganske kort går op i de tre prikker heroppe, så har vi altså device name, vi har manage location, vi kan share device, som jeg talte om, hvis andre skal have lov til at tænde og slukke den her. Der er noget automation, man kan sætte op. Og vi har også noget firmware, noget additional settings, hvad kan vi her? Netværksinfo, security, device zone, eller device time zone, og add to home screen, hvis jeg vil have den ud på min startskærm, det kan vi godt prøve. Føj til startskærm, tilføj, så blev elementet tilføjet. Har jeg den så herude eller andet sted? Det har jeg hernede, air purifier, så har jeg simpelthen en hurtig genvej, så jeg ikke skal tænk så meget over, hvor jeg har lagt appen, og så kan jeg hurtigt tænde eller slukke den. Meget, meget nemt og intuitivt, som sagt. Så er der noget hjælp og noget legal information, og vi kan slette enheden igen. Ja, super, super simpelt at sætte op. Det, der er interessant jo for jer også derude, som Martin ikke fik dækket i sin video, det er jo så Goggle og Lady A, hvordan man integrerer sin luftrenser med dem. Og lad os da prøve at lægge ud med Lady A og se, om jeg kan finde ud af det. Jeg kunne forestille mig, at vi skal have fat i en skill. Mi Home skill. Og det er bare den, der hedder Mi Home. Ikke Mi Home Asia, men Mi Home. Enable skill. Jeg skulle nok have kaldt den her
blæser noget andet, fordi nu får den sådan et underligt navn. Your MiHome account has been successfully linked. Close, og så skal vi discover nogle devices. Now we play the waiting game. Og se, om hun kan finde det. Aww. Så skulle Lady A være færdig. Lad os gå ind og kigge under devices. All devices. Og se, om hun fandt noget derinde. Jeg skal have ryddet op i det her Lady A. Det tager vi en anden dag. Jeg har tænkt mig at slette det hele og starte forfra, for jeg har alt for meget. Turn off air purifier. Det ser ud til, at der opstod et teknisk problem. Ti stille, Goggel. Det var ikke dig, jeg spurgte. Turn on air purifier. Discover new devices. Starting discovery. This will take a few moments. Sorry, I didn't find a device named air purifier. Nå, jeg kan ikke få Lady A til at finde min air purifier. Nå, Lady A vil ikke lege med. Det skal jeg lige søge lidt på. Researche, hvad der går galt der. Men lad os prøve, om Goggle vil være med på at lege. Lad os tilføje, eller prøve at tilføje, den her Xiaomi luftrenser. Og så skal vi finde den skill til Goggle. Og det er vel også Mi Home herinde. Mi Home der. Nu prøver vi lige at se, om Goggle kan finde ud af at se den der. Så røg vi bare ud der, og hvad så? Har vi så noget nyt herinde? Det er ikke så tit, jeg bruger det her. Air Purifier står der hernede i hvert fald i Goggle. Der står, den er sat til. Lad os prøve at se, om vi kan slukke den. Ja, den er slukket. Kan I se det på? Jo, det kan I godt se på dioden, kan I ikke det? Jo, det kan I godt. Nu kender jeg jo altså ikke de kommandoer, om man kan sætte procenter på. Men lad os se, hvor meget strøm den her luftrenser rent faktisk bruger. Hvis vi nu sætter den i auto, der hvor den faktisk er fuldstændig lydløs. Lad os lige gå over, fordi jeg har faktisk en måler på i øjeblikket. Lad os lige se, hvad den siger i strømforbrug. Og den ligger sådan og svinger mellem 2,5 watt og hvad? 2,5 watt. Til 4 watt. Jeg tror nok, Xiaomi specificerer det til omkring 4,5 watt i strømforbrug. Det er nok noget at gøre med, hvor tit den starter de her sensorer op og måler efter. 2,8 watt er der lige nu. Hvis vi sætter den i nattemode. Jeg ved ikke, hvad nattemode det gør, men der kan se steden lidt i wattforbrug. Nej, det er sådan nogenlunde det samme. Så lad os slå den over i manuel, hvor jeg dækker de her 11-18 kvadratmeter. Så burde vi få noget mere power draw. Den burde trække nogle flere watt. Nu skal det her, den her plug, jeg har siddende fra Gosund, den skal lige nivellere sig og finde ud af, hvor meget watt jeg egentlig trækker ud af dåsen. Ja, det hopper og danser lidt helt fra 5,6 til 11,8 watt. Det kan godt være, at den her Gosund-plug måske er for dårlig til at måle så lavt et forbrug trods alt. Lad os prøve en gang at skrue den her blæser op til fuld smadder. Og så lad os lige se forbruget en gang. Nu kan man i hvert fald tydeligt høre den, det kan I sikkert også. Og så er vi på omkring en 47 watt.
42. 44. En 24, 47 watt. Lad os lige crack den igen, så er vi på 7 til 12 kvadratmeter ifølge Mi Home-appen. Og strømforbruget skal så lige nivellere sig igen, men som sagt, den her Qsund er måske lidt ustabil, når vi er nede i de lave watt. Jeg tror jo, højere watt-træk der er på plukken, jo mere præcis bliver den her i min app. Men ja, det var i hvert fald lidt om strømmåling. Goggle virker det fint, og det, vær opmærksom på, det er umiddelbart, hvad jeg kan finde ud af, så er det altså kun en tænd-sluk-funktion, men det er måske også godt nok til at kunne tænde og slukke den her remotely, eller hvis ikke man gider at rejse, og måske skal man ind og sove i sit soveværelse om 2 timer, jamen, så kan man lige bede Goggle om at blæse op og lige rense luften inde i soveværelset. En lille video fra RepairGuide.dk. Jeg anbefaler jer at gå ind og se Martins video fra Dimser på dansk. Links i beskrivelsen hernede. Martin går lidt mere i detaljer omkring det tekniske og det her med filtreringssystemet og sådan noget på den her luftrenser. Men super fedt produkt. Nu skal den op og stå i Stens soveværelse, og så er jeg spændt på at se, hvordan han får det i forhold til hans næse og luftveje, om den her luftrenser gør en forskel. Kan I have det godt derude? Vi ses snart til en anden video, for jeg har et rigtig spændende, et andet spændende produkt fra Xiaomi, som kan bruges, når det er meget varmt også. Så en lille teaser. Ha' det godt. Vi ses. Hej hej.